Caroline Maria. Jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Aarhus. Er vi klar? Jeg tager det første spørgsmål her. Hvorfor meldte du dig til X on the Beach? Rigtigt, så meldte jeg mig faktisk ikke til X on the Beach. Jeg blev kontaktet på min Instagram, og blev spurgt, om jeg kunne tænke mig at være med i X on the Beach. Og efter en god samtale, så sagde jeg faktisk ja til at være med. Og det var det bedste, der er sket i mit liv. Hvem taler du mest med for X on the Beach? Jeg taler helt sikkert mest med Sasha. Sasha er min allerbedste veninde derinde, og det er hende, jeg taler allerbedst med. Og mest med. Og det næste spørgsmål. Hvordan skruer man mig? Det er da svært. Det gør man ikke så let. Man skal have charme. Man skal have en rigtig flot krop. Man skal gå op i sig selv. Man skal være lidt være klar over, at man ser godt ud. Så man skal have lidt selvtillid og selvværd. Det er altså godt. Så man godt på vej. Men hvordan man skruer mig, det tror jeg faktisk bare, det er op til den person at finde ud af. Ja. Hvad har du gang i lige nu? Lige nu, der sidder jeg og drikker og overvejer, hvad René han laver bag ved mig. Lige nu, der hygger mig bare mega meget til forpremieren. Det er mega fedt. Vi har offentliggjort, altså for real, ikke? Og det er mega fedt. Beskriv dig selv med tre ord. Jeg tror, jeg vil sige... Ej, den var jeg sgu ikke klar på, sladderkongen. jeg tror, jeg vil sige... Fabulous. Og... Udadvendt. Og... Uopnåelig. Jeg ved det. Okay. Hvad siger dine forældre til, at du er med i X on the Beach? Uha. Det var de ikke særlig glade for i starten. Faktisk så ringede jeg til min pappa, og jeg fortalte ham, at jeg skulle være med i X on the Beach. Og det første, hans reaktion, det er bare, at han griner, og så lægger han på. Og så tænker jeg, okay, what the fuck, hvad skal jeg gøre? Så jeg tænker, okay, jeg tager den med ham, når vi kommer hjem. Og vi får snakket sammen i et par dage, og vi får vendt det ene og det andet. Og faktisk så tror jeg faktisk, at mine forældre, der hæpper allermest på mig nu. Så det er dejligt. Ja. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Ej, det er jo ikke svært. Altså, det var selvfølgelig min fyr, Frederik Skovbjerg, ikke? Jeg tager ikke være sammen med ham. Så, men jeg vil være tørstig, så vi ses!